jeg give mit bud på beviset for bestemmelse af arealet mellem to funktioner. Så lad os se på sætningen. Hvis f og g er kontinuerte i intervallet fra a til b, og g af x er mindre eller lig med f af x for alle x i det her interval, da er arealet af området, som er afgrænset af graferne for f og g, samt linjerne x lig a og x lig b, givet ved, så vores areal er lig med det bestemte integral fra a til b af f af x minus g af x dx. Så vi har altså givet, at f og g skal være kontinuerte i vores interval, og at g af x skal være mindre eller lig med f af x for alle x i vores interval. Og vi skal så vise, at arealet mellem de to funktioner i intervallet fra a til b er givet ved det her. Så lad os se på et bevis. Vi kan lige starte med at tegne, hvordan det her det kan se ud. Det her det kunne for eksempel være vores funktion f, og her har vi vores funktion g, så er det a her og b her. Linjen x lig a ligger her, og x lig b ligger her. Så det areal, vi skal bestemme, det er altså det, der ligger her og er afgrænset mellem graferne for de to funktioner, og linjerne x lig a og x lig b. Så det er der tegnet ind med rødt. Til at bevise det her, der skal vi bruge noget af den viden, vi tidligere har fået for omkring arealer og integration. Nærmere bestemt det bestemte integral. Det, der er forskel for det, vi tidligere har set på, det er, at vi ikke længere har en betingelse om, at funktionen skal være ikke-negativ. Jeg kan se, der står, at de skal være kontinuerte, så står der, hvordan de skal ligge i forhold til hinanden. Men der står ikke noget om de må have positive eller negative værdier. Det, vi tidligere har set på, det var, hvis en funktion f, den var kontinuert og ikke negativ. Som for eksempel kunne se sådan her ud, så hvad det hedder a og b. Så arealet af det her område, så var afgrænset af x-aksen, funktionen for f, og x lig a og x lig b, kunne altså bestemmes som det bestemte integral fra a til b af f af x dx. Det er altså, hvad vi ved i forvejen, og det er også det, vi skal have udnyttet. Vores problem er jo nu her, at vi kan have funktionerne af negative. For at komme udenom det, så får vi den gode idé, at vi lægger en konstant til begge vores funktioner, altså lægger den samme konstant til f og g. Derved så kan vi altså parallelt forskyde den, i det her tilfælde, i en positiv retning. Det vil sige, at vi kan sikre os, at både f og g får positive værdier, eller i hvert fald, når vi har lagt den her konstant til. Så vi skal altså vi skal vælge det her k, den her konstant k, og den skal altså være stor nok til, at den mindste værdi for g bliver løftet op, så den kommer til at ligge over x-aksen. Men ellers så kan vi vælge alle værdier af k, der ligger derovre. Så hvis vi tegner igen, så havde vi vores a her og vores b. Så forskyder vi det med en konstant k, så kunne vi for eksempel have her, der ligger f af x plus k, og her har vi g af x
plus k. Nu vil jeg altså få skubbet det, så vi lige netop får g op over x-aksen. Her har vi stadigvæk linjen x lig a, og her har vi x lig b. Vi kan se, at vi har lavet den her parallelforskydning. Så arealet her må være det samme, da vi har forskudt de to funktioner lige meget. Så i stedet for at bestemme det areal, vi har heroppe, så er vores opgave nu at bestemme det her areal. Nu ved vi, at både f af x plus k og g af x plus k, det er positive funktioner. Så kan vi jo bruge det herovre, som vi vidste før. Så vores rødskriverede areal her, det kan vi altså finde, hvis vi tager hele det her areal, altså arealet mellem x-aksen og f plus k, intervallet fra a til b. Det vi har fået for meget, det er det, der ligger hernede. Det er jo netop arealet mellem x-aksen og g af x plus k. Så lad os først lige skrive de to arealer op. Det første, det var det, der var skrevet i den her retning. Det var altså bestemt ved det bestemte integral fra a til b af f af x plus k dx. Det andet areal var skrevet i den anden retning. Det var det bestemte integral fra a til b af g af x plus k dx. Det areal, vi samlet set skulle finde, det rødskriverede, det kan vi altså så finde ved det første areal her, fratrukket det andet areal her. Så skriver vi det op, vi har stående her, så får vi det bestemte integral fra a til b af f af x plus k dx minus det bestemte integral fra a til b af g af x plus k dx. Så har vi en regneregel for det bestemte integral. Vi integrerer begge steder med hensyn til x. Vi har samme integrationsgrænser, så vi kan samle under et integraltegn. Så vi får altså integralet fra a til b af f af x plus k minus g af x plus k. Så hæver vi den negative parentes ved at skifte fortegn i hvert led. Så vi får minus g af x minus k. Så kan vi se, at vi har plus k, vi har minus k. De æder hinanden. Så alt i alt så får vi altså integralet fra a til b af f af x minus g af x dx. Og det var jo det, vi gerne ville vise. Læg altså mærke til, at vi har jo vores sætning, altså vi har brugt den her betingelse, at f og g er kontinuerte. Det skulle vi bruge for, at vi kunne bruge denne her betingelse herover. Denne her betingelse, eller beregne arealet mellem x-aksen og f, det krævede netop, at funktionen skal være kontinuert. Dertil så skulle vi så også bruge, at den ikke var negativ, hvorved vi så fik denne her idé om at lægge en konstant til begge vores funktioner, så vi fik forskudt dem op langs y-aksen. Så kunne vi lige pludselig regne på det. Og vi havde jo det samme areal, så vi kunne begynde at regne på det her, og så derved finde vores areal. Så vi har så fundet en metode til at bestemme arealet mellem to funktioner, hvis de er kontinuerte. Og det er lige meget om de her funktioner de ligger over eller under x-aksen.